Can't get you out of my head. Det er Kylie Minogue, der hører her i Musikquizzen, hvor dagens sidste kategori hedder musik med T. Hej Jette, Hej Kenneth. og velkommen til programmet. Tak for det. Hvor har vi dig hen i landet? I Horsens. Ja, og nu har jeg spurgt alle andre i dag, hvordan vejrsituationen er på de kanter, hvor de befinder sig. Så jeg skal også høre, hvordan vejret er i Horsens. Jamen, det er simpelthen så skønt. Det er det. Ja, Det er blå himmel og sol og det hele. ja, og masser af farver i gaden. Ja, Ja, det er skønt. jo. Det er også lydene og lugten og det hele er lidt anderledes. Nemlig. Ja. Ja. Jette, vi skal jo spille musik med T. Ja. Og det betyder jo, at du ved, at alle svarene starter med T. Ja. Det er hjælpen, du får. Det Ja. svære er, at vi skal... Det svære ved den her kategori, det er, at det handler jo så stort set om de sidste 100 års musikhistorie, ikke? Det er jo med det. Ja. Lad os starte med ham, der synger, at det bliver jo nok endnu en sang om kærlighed. Hvem er det? Det tog vest. Ja, og hans navn starter med T, så det er jo helt oplagt det.